Velkommen til min YouTube-kanal om fysik og astronomi. Her er en samling af videoer, som kan hjælpe dig i undervisningen. Skriv meget gerne en lille kommentar under videoerne, og skriv også gerne, hvis du har et ønske til en video, til noget, du synes er særlig svært i fysik og astronomi. Rigtig god fornøjelse med videoerne!